I klar til at høre en fortælling? En fortælling, jeg fik at vide af en bums på vejen. Den lyder sådan her. 3 venner var gået ned i en kælder for at spille fodbold, men det gik helt som ventet. Er I klar til at spille? Hvad holder Ja. Ja, hvad med mig imod? Okay. Okay. Er du klar, Jacob? Ja. Okay. Kom så. Kom så. Nej! Nej! Den klokken ringer. Ja. Jeg Tænk på det. Det var mega god kamp. Det var Vi burde være meget bedre, vi burde være det bedste. Nej, det var det sgu ikke. Jeg skulle da glemme noget. Jeg vil lige lade den gang igen. Okay, vi mødes op. Ja. Vi ses. Okay, det var jo en rigtig... Hvad tror du, vi skal lave gymnastik? Jeg tror, vi skal spille fodbold, men jeg er ikke sikker. Ja, sidste gang der spillede vi håndbold. Det tror jeg det. Fodbold er bedre. Nej, jeg har glemt mobilen. Jeg henter den lige. Ja, jeg Vi venter. mødes derinde. Ja. Jakob, er du stadig? Jeg er bare kommet for at hente mobilen. Jakob. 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 Er du stadig? Er du her? Det er ikke sjovt. Jakob. Jakob. Martin! Martin! Hvorfor har du skiftet tøj? Jeg har altid ekstra tøj med efter idræt. Jeg synes, det var en god fodboldkamp. Hvad synes du? Ja, vi vandt jo, så det var rimelig godt. Hvor fanden tager du den idiot? Det gør jeg heller ikke. Hvad laver du? Jakob ligger nede i kælderen. Kom, vi går. Han ligger lige herhen. Skynd dig. Hvor er han? Jakob? Skal du ikke lige her omkring? Jakob! Jakob? Er du Håber, okay? han er okay. Jakob? Jakob! Er du okay? Jakob? Han skulle ligge lige. Han skulle ligge lige her. Wow, der er meget blod. Han skulle ligge lige her. Fuck, der er meget blod. Ej, der ligger en hammer heromme. Wow, der er meget blod på. Den lå ikke deromme før. Fuck. Sæt det blod her. Der er nogen, der må have været her. Jakob! Jeg mener det seriøst. Han lå lige her. Jakob! Er du her? Jakob, er du okay? Sig noget, så du hører os. Jakob. Jakob? Stop. Han skulle ligge lige derinde. Jeg sværger. Vi er nødt til at ringe til politiet. Er du sikker på, at han ikke bare er gået af sig selv? Du så blodet og hammeren. Vi er nødt til at ringe. Det kan vi ikke. Vi er nødt til at finde ud af det selv. Når vores ven, Anders, er nødt til at stole på mig med det her. Vi kan ikke sige det til nogen. Okay. Ingen. Nu over for den. Hvad er planen for i dag? Altså, vi er nødt til at tjekke de forskellige rum og se, hvor han eventuelt bliver slæbt hen. Jeg har bare ingen idé. Okay, planen er, at vi deler os op. Okay, så vi tjekker de forskellige rum. Jamen, hvor skal vi kigge hen? Inde i kælderen. Okay, jeg kigger herinde i kantinen, og så kigger du ind i de der kælder, hvor vi har fundet. Se om vi finder noget, der kan tyde på, hvor vi skal hen. Jeg tror ikke, det er lidt farligt, hvis vi går alene. Jamen, det er svært at dele et større område, altså, hvis vi er kun er 2. Ja, vi ved jo ikke, hvad der skete med Jakob. Det er ikke, altså, det er Fat i Jakob.
fortælle om det. Seriøst. Jeg ved ikke, du bestemmer. Okay. Altså, Jakob tror er død. Vi prøver så at finde ud af, hvad der er sket med ham. Han er forsvundet. Hvornår skete? I går. Ja. Så vi har tænkt os at dele os op og prøve at finde spor på, hvor han kan være. Og må ikke ringe til politiet. Hvorfor? Fordi Jakob er vores ven, og det skal blive mellem os. Det er ikke nemmest udvej. Nej, det er jo okay. I to, I går ind i, der hvor han er fundet, og jeg bliver her. Fint. Ja. Okay, godt. Anders! Anders, der er en, der er død. Du skal ikke give mig et chok nu. Ej, det var for sjov. Nej, det er sgu da ikke sjovt. Ej, Fuck dig. Lyset virker igen. Fandt I noget? Ja, jeg har fundet hammeren. Ja, det var den, vi så på gerningsstedet før. Kan du huske det? Ja. Har I set den? Ja, hvor fandt du den henne? Der. Ja, Nå, okay. det var den, der var blevet rykket på. Men der er ikke sådan nogen blodspor, altså efter hvor offeret blev slæbt hen. Altså. Har I nogen idé om, hvem det kunne være? Jeg har ikke rigtig fundet nogen spor. Jeg er en af dem. Altså, de eneste to udgange, der kan være, det er den der og den der. Så måler man til den ene eller anden vej. Og han har haft cirka 20 sekunder til at slippe offeret væk. Så offeret må stadig være et eller andet sted her. Vi kunne prøve at lede lidt. Hvad med alle de her sække, der står rundt omkring? Ja, og altså, også, altså, hvis vi bliver ved med at lede herinde, så kigger jeg lige i et andet rum og kigger rundt, okay? Ja. Så en bil ringer. Hej. Vi gik ud af bagdøren, og så delte vi os. Jeg var på gymnastiksalen. Hvad er der? Jeg ved, hvem morderen er. Okay, hvor er du? Hej, hvem var det? Hallo, hvem var det? Spurt. Anders! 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 Hvorfor har du dræbt så mange? Slut med mobningen. Så er du så som våben, eller hvad? Fint.
Håber, I kunne lide historien. Men I kan selv tro på, om det er sandt.